for ambassade til det, eller eksportrådet til det. Og der tænker jeg også, endelig træk på andre, for dem til at hjælpe jer med at finde ud af det. Det er ikke nødvendigvis sådan, at I selv skal sidde og google på kinesisk, for at finde ud af, hvor I skal hen med de her ting. Men lær målgruppens online-vaner at kende. Find ud af, hvad de laver online, sådan at I ikke bruger alt for meget tid på at gøre ting, som ikke giver mening i det marked. Find ud af, hvilke redskaber de foretrækker. En tommelfingerregel er, at hvis man er sådan rimelig meget oppe i årene og går ret meget med slips og jakke, så er man nok mere til de professionelle netværk, altså LinkedIn og Sing og sådan nogle typer steder. Hvis I har et stort forbrugersegment, og det er ikke de helt unge, de er på Snapchat og Instagram, men det sådan er fra 18 år og sådan op til omkring de 50 eller deromkring, så vil jeg i langt de fleste markeder stadigvæk mene, at man skal kigge på Facebook. Det, I skal være opmærksom på, det er dog, at nogle produkter er decideret uegnet til Facebook, fordi på Facebook er det sådan, at alt det, vi liker og deler og gør ved, det med navnsnævnelse og ansigt på ryger ud i vores private netværk. Og det kan godt være, at vi ikke vil kede vores private netværk med jeres bankserviceprodukt eller et eller andet. Eller det kan være, at vi synes måske, det er pinligt, at vi bruger jeres produkt, og så har vi selvfølgelig heller ikke lyst til at dele helt meget om det i et netværk, hvor vi ikke kan